fremmest. Det er kun os tre, som der er med i Minecraft. Vi ved godt, vi har lavet sådan lidt om i det, men det er 100%, at det kun er os tre. Så, Men hvad hedder det? Men det er ikke det, det handler om. I dag vil vi lave den her vinbusle-challenge. Og den første vinbusle-challenge, vi lavede, den var ikke så god, fordi vi snakkede hele tiden hinanden, altså på i munden på hinanden, og det var sådan lidt irriterende at se den, da vi så den sådan bagefter. Så nu har vi fået dem igen, og nu skal vi lave den igen. Ja, og vi starter ud med den her. Ja. Er det, og det er den hvide, I kan ikke så godt se det, men det er en baby wipes, eller... Kokosnød. Ja, kokosnød eller baby wipes. Ja, 1, 2, 3 nu. Det er baby wipes. Det har jeg også. Med kokosnød. Det var også snyd sidste gang, der tog vi noget drik der til. Ja. Ja. Uden noget drik. Uha, ja. Det bliver klamt. Okay, jeg er baby wipes, men jeg synes faktisk, man er godt. Hå? Jeg synes ikke, det er så god. Gør du ikke? Jeg synes, det er mega god. Okay. Ja. Jeg synes, baby wipes smager finere, men jeg har okay. Tutti frutti eller stinkende sukker? Tutti frutti eller stinkende sukker? Den har sådan nogle her pletter i det. Yeah. Ja. Nu! Tutti frutti! Tutti frutti! Fuck ad! Smager godt. Ikke så lækkert. nej. Den er allermest af frugtet, men vi venter. Og den, der spytter flest ud, har tabt. Ja, det skal siges, hvis man ikke ved det. Ja. Og så kan det være den næste. Ja, den er ret eller fersken. Ja. Ret eller fersken. Og det gør vi nu. Gudskelov. Jeg har fersken. Godt job. Jeg var heldig. Det kunne vi lige så godt have gjort her i. Men, ja. Okay, nyslået græs eller lime. Ja. Og de er begge så gode. Det er så her. Det er ikke en dårlig en. Nej, jeg synes også græs, det smager lidt godt. Lime? Det smager bare godt. Alle sammen fik lime. Jeg kan bedre lide græs. Hvad er den? Det? Jeg synes bare, det smager så godt. Hej, næste, det er chokoladepudding eller hundemad. Men jeg synes seriøst, ikke nogen af dem, de er gode. Nej, det siger jeg ikke. Er det chokoladepudding? Ja, jeg har også chokoladepudding. Den er ikke så god, vel? Jeg har chokoladepudding. Og man kan godt se forskel på, hvis hver gang jeg æder den. Hun har lille, han er stor, jeg har mellem. Ja. Fuck. Næste er saftig pære eller bussemand. Ja. 1, 2, 3 nu. Jeg kunne næsten spise, men... Jeg kan. Okay. Det kunne jeg næsten også. Ej, mand. Jeg har den. Okay. Okay. Det her er den værste af dem alle sammen. Det er... Rådne æg. Eller boller på kornet. Der er ingen, der kan være på. Rådne æg eller boller på kornet. De er begge to forfærdelige. Ja. Altså, yeah. Jeg brækker mig. Der kommer nok fraklip eller sådan noget. Et eller andet. Farvel.